Velkommen til en team som piger. Gutterne! 8-gang. Hallo, har du hørt, hvad Svend Lise, hun er blevet kærester med Karsten? Ej, oh my god. Ej, oh my god. Hvordan? Ej, skal vi ikke lege tik? Ja, skal vi ikke lege tik? Tik, du er den. Jeg fik virus for mig. Vitus, nu er vi drengelus. Lise, nej, hvad er det? Jeg skal vise dig noget. Hvad er det? Synes du godt, at ham der Vitus, jeg har faktisk en kurs på. Okay. Skal du spørge ham? Jeg spørger ham lige om lidt. Og så går du. Nej, jeg ved det ikke. Ej. Jeg har faktisk først for, at der skal være kærester. Jeg er lige kæreste med Pet derovre. Men jeg er så lige op her. Okay. Skal vi være kærester? Hallo? Jeg gider. Hvorfor du tager min krøg? Hallo, prøv at kigge derovre. Vil du gifte dig med mig? Ej, oh my god, ja! Er det min kæreste? Fuck dig. Hun slår lige op. Virus. Little bitch. Little bitch. Sagde du lige baby? Så vil hellere være kærester med en palmejeans. Palmejeans. Du kan ikke lide chokoladekage. Det kan jeg heller ikke. Lakridskage. Nej, jeg kan ikke. Undskyld, det var ikke meningen, Ole skulle sige det. Så gifter jeg mig med rollator. Nej, vi skal lige. Ja. Nej, lad mig. Rollator. Din lille bitch. Jeg kan ikke gå uden den. Fuck dig, bitch. Jeg kan ikke gå uden at bitch. Bitch. Jeg kan ikke gå uden at køre på jorden. Jeg kan ikke gå uden at køre på jorden. Rollator. Nej, det er min rollator, den er pink, og jeg smadrer. Jeg smadrer. Den virker jo ikke engang. Jeg er fikset. Jo. Oh yeah. Har du problemer med Ole? Ole, for helvede, du skal ikke drille min ven. Dum Ole. Karsten, skal vi være kærester? Jeg kan ikke mere. Jeg ved, Karsten, hvad fanden? Ikke spørg mig. Den på. Næste dag. Hallo, har I set Torben? Han går til mig i hængerøv. Fy for helvede. Nej, det gider jeg ikke. Nu ved du hvad, du slår mig bevidstløs i fast. Lad din busserøv være. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kom, shakalakabum. Hvor mange navne har jeg haft i det her, i den her team? Mindst 3. De er så flotte i de her sko.
Skal jeg ikke også have dem? Nej, jeg har den ene. Så har vi vennesko. Vi har vennesko. Ja. Fuck dig, Tom. Du har en bleg lave. Tom. Ej. Nej. Fy for satan, Torben. Tom, jeg kan godt se, det er slemt. Må jeg se det? Torben. Tom. Jeg har været hernede 5. Det er faktisk min eks, ikke jeg, Tom. Der står op. Du er en racist. Det var altså en team som piger. Ej, ja. Jeg har glemt at lægge op.